YouTube. Og her i dag laver jeg en let's play. Så ja, det er det jeg gør. Ja, nogle kroner her. Er der ikke noget med mangler? Jo, nej. Jo, jeg mangler lige at gøre noget, så vi venter lige lidt. Jeg kommer tilbage. Sådan der, YouTube. Så lige have ordnet noget. Godt. En blomst. En poppy. Lollipoppy. Ja, de måske 4 første video bliver nok lige lidt kedelige. Men sådan er det. Jeg skal bygge til min. Indtil videre skal jeg skaffe noget træ. Og det, ja. Træ, det er det. Jeg skaffe det. Træ. That tree. Put that tree down. Godt, jeg har en sapling også. Nej, den fik jeg sådan noget det første faktisk, tror jeg. Ja, det er 1,7,10, så ja. Jeg opdagede der så et nice isbiome, så hvis jeg finder det, skal jeg måske bruge der. Og der er træer med de der impact is. Så der er sådan nogle træer. Jeg fandt et andet der. Jeg kan måske... Jeg starter en anden crafting chamber. Måske laver jeg også på et tidspunkt bare en lille modserie. What the lag. Jeg håber jeg kan klare det igen. Det er ikke jeres computer. Det er min, der lige er lidt langsom lige nu. Så ja. Vi skal ikke begynde at røre om noget. Hvorfor lavede jeg det, når jeg vil lave sådan her? Time to mine. Ja. Jeg skal bare lige rende lidt rundt. Lige den her. De første videoer måske spiller jeg kun lige overlevelse. Holy moly, den er langsom. Ja, selvfølgelig spiller jeg overlevelse. Fredelig. Det er fredelig. Hard. Fuck. Det kommer jeg ikke til. Så jeg laver måske 3 videoer i dag, jeg ved det ikke. Ja, man kan svømme hurtigt. Yeah! Måske kommer jeg til at skulle bruge min by. Og hvis I kender det der bare at strege hjul ind i sidene, så bruger jeg ikke, så er det ikke noget at sige, jeg selv har valgt. Fordi det der med så spawner man med en landsby virker kun lidt let nu. Ja, nok også andre seeds. Ja. Godt nok, så kan jeg starte med at få skaffet noget af det her. Hvorfor jeg tæller det, så får jeg nok til over alle mine tools. Nu kan jeg gøre sådan her, så kan jeg gøre sådan der, og sådan der, og sådan der. Og så skal jeg lige bløde tilbage med det hele, fordi jeg lige skal have nogle pinde. Sådan der. Så kan jeg starte med at gøre sådan der, så sådan der. Sådan der.
sådan der, og sådan der. Ja, ja, så er det bare for at skaffe det jern. Get to that island. Come here so you can get clear. Jeg husker, jeg har taget det der. Ja. Gjorde jeg. Fik taget i... Ja, nu gør jeg også. Ja. Det... Jeg har en blomster. Hvad var det for noget? Nej, det var noget fluids. Så jeg kan starte med. Så meget behøver man det heller ikke at dræbe. Nu sidder i virkeligheden bare kill. Never stop killing. Never stop. For det tror jeg måske, jeg vil gå her. Jeg ved ikke. Jeg fandt lige ud af, at min video lige pludselig stoppede, men I kan se, at der ikke skete noget specielt. Så ja, lad os bare fortsætte. Ja, dum idé at hoppe i, og så bare væk med dig. Endnu flere træer. Nu har jeg nok af. Jeg har et seed. Så hvis jeg mister det, bare en game over. Ja. Så ja. Ja, for narko det. Gris! Nu begynder jeg at køre langsomt. Hvad sker der? Fordi grisebasser. De destroyer min computer. Jeg skal bare lige noget mere træ. What the... Oh my goodness! No! Don't do that! Ja, forsvind! Kom ned! What? Gysertræ. Fuck. Ja. Ja, det bliver 10 minutters video, og så jeg ved det. Og så ja, ved det. Så, men vi ses jo på YouTube. Vi ses næste gang i Let's Play, så bye bye.